Der er kommet mange kritiske kommentarer. Der er også kommet nogle lidt sørgelige, eller eksempler på, hvorfor jeg laver den her video med min boliglånssituation. Og så er der også kommet en masse spørgende med nogle spørgsmål, som jeg vil besvare i den her video, ligesom jeg selvfølgelig vil gennemgå de andre kommentarer, jeg har fundet frem her. Hvis du ikke ved, hvad jeg taler om, så hop ind og se den her første del, hvor jeg altså snakker om hele den her situation med mit boliglån. Jeg vil selvfølgelig også have det sidste video give en status på, hvor vi er henne nu her. Men lad os starte med de spørgsmål, jeg har stillet. Kalle har spurgt, om det er Danske Bank, jeg taler om. Og der kan jeg sige at med vilje, der har jeg ikke valgt at nævne, hvilken, øh, hvilken, bank eller bankrådgiver eller så videre jeg har. Fordi grund til at laver de her videoer, det er mere for at sætte fokus på et område, som jeg tydeligvis kan se, der er mange andre, der også har haft udfordringer med. Så det er ikke ment som, at jeg skal udstille min bank eller rådgiver, men mere for at dele et, og sætte fokus på et område, som jeg håber kan blive optimeret i fremtiden. Så er der spurgt, om jeg har øh, kun realkreditlån, eller også har boliglån. Nu kalder jeg det øh, et boliglån. Det er jo et lån til vores bolig, men øh, det er altså kun realkreditlån, vi har. Så det er kun realkreditlån, vi, vi snakker om her. Vi skal ikke have noget øh, banklån, boliglån, kun realkreditlån. Så er der også en, der spørger, hvad det koster at komme ud af den her aftale ved eventuelt at ophæve den. Altså den her aftale, som vi ikke engang vidste, at vi indgik over telefonen. Det har vi også fået svar på fra banken, og det koster 67.000 kroner hvis vi gerne vil ud af den. Så skriver MH Pedersen, at de har selv haft lignende samtale med banken, og der bad min bankrådgiver om at bekræfte, at jeg ville låse kursen. Jeg fik at vide, at samtalen blev optaget. Du kan bede din bankrådgiver at sende dig dokumentation for, hvad der blev sagt i den samtale, og således konkludere, om der blev ydet tilstrækkelig rådgivning af din rådgiver. Og ja, først og fremmest godt at høre, at du havde en aftale, hvor de bad dig om at bekræfte, endelig bekræfte, at du gerne ville låse kursen. Vores samtale, den blev også optaget. Det fik vi ikke at vide, at den gjorde, men, øh, men det gjorde den åbenbart. Og øh, det kommer jeg også ind på i slutningen af den her video, fordi det er faktisk noget netop det, som øh, der sker i øjeblikket. Så er det en, der skriver, hej Daniel, vi skal til at låne til hus, som er færdigbygget om tre måneder. Vi overvejer et variable F-kortlån. Mit spørgsmål er til dig, hvorfor vælger et fastfrandet lån i disse tider, når renten tydeligvis er på vej ned? Det er også et rigtig godt spørgsmål, og ja, emne til en anden video eller flere videoer. Helt kort, så kan man sige, det er faktisk også en del af lidt af udfordringen, fordi jeg har overvejet variable lån, F-kort osv. Det er ikke noget, som vores rådgiver har præsenteret os for. På noget tidspunkt, de har faktisk kun præsenteret os for fastforrentet lån og bankens eget lån. Så når vi har skulle kigge på F3 eller på andre typer lån, så har vi sådan selv skulle bringe det på banen. Det er faktisk ikke noget, vi er blevet præsenteret for. Derover så er vi klar over, at forventningerne til, renten skal falde rigtig meget og, og relativt hurtigt måske også efterhånden. Og det er egentlig også derfor, at vi for det første ikke ville låse kursen fast. Hele tiden har været meget sagt, at det ønskede vi ikke at gøre. Og også hvorfor vi har overvaret andre typer lån og prøvet at bringe det på banen. I sidste ende så valgte vi så, eller vi heldte til at tage et fastforandet lån. Igen, vi vidste ikke, at vi bandt os på den telefonsamtale, fordi at øh, der er den her sådan indbygget friværdig sikring i det fastforandede lån i forhold til, hvordan kurserne, renterne og boligpriserne følger hinanden. Vi har også muligheden for at øh, lave lidt aktiv gældspleje uden at skulle betale skat af eventuelle gevinster, og så giver det sådan en sikkerhed, når vi generelt er meget, meget risikovillige i alle de ting vi laver og med investeringer. Så virker det tiltalende at vælge at have en, en fast ydelse på vores bolig og ikke også tage en risiko der, ligesom vi gør i mange andre aspekter af vores økonomi. Men det var faktisk også noget jeg igennem processen har tænkt over, at jeg vil opsøge noget rådgivning omkring realkreditlån, fordi jeg ikke synes, at jeg egentlig fik tilstrækkeligt eller i hvert fald noget som jeg kunne bruge til nødvendigvis alt for meget fra fra banken af. Men øh, det det er i hvert fald så ikke noget, jeg har, har nået at, at til igen, og lige pludselig så har vi hele den her ballade. Så jeg spørger, da vi handlede bolig, fik oplyst, at når vi sagde jer ja til kursen, så var løbet kørt. Min appetit tænker i alt for meget over tingene. 130.000 kroner er en drop i had. Nyd heller det gode vejr og køb en rigtig god seng, som I bliver glad for i længden. Det bringer mig lidt videre til, til nogle af de, de næste sådan kommentarer og de lidt mere kritiske scener. Jeg er helt enig over det her med, at 130.000 kroner, det er jo ikke så mange penge, når man ser i forhold til et lån på 5 millioner kroner. For mig, der er en krone altid en krone. Men det ærgerlige i den her, det er egentlig også den her oplysning for banken, som jeg følte manglede. Det her med at nyde det gode vejr, det var faktisk præcis det, vi sad faktisk udenfor at nyde det gode vejr, hvor vi har købt en rigtig god seng. Det vil altså få det her lidt uventet øh, opkald fra banken, hvor vi altså ikke lige var klar på, at øh, nu skulle der altså tages øh, stilling til, til vores lån. Men inden vi kommer til de flere sådan lidt kritiske kommentarer, så vil jeg også gerne lige fremhæve alle dem her, fordi grund at jeg har valgt at, at dele alt det her på øh, her offentligt, det er egentlig fordi, at som man også kan se her, så tænkte jeg, at jeg er nok ikke den eneste, der er siddet i den her situation. Og som vi kan se, Christian og Ida skriver, at det lyder som vores situation. Cecilie og Ronnie, det samme som vi prøvede. Ane, har prøvet det samme, blev også voldsomt overrasket over, at vi havde bundet os på grund af telefonsamtale. Det var simpelthen så ubehageligt. Abramson, øh, vi har oplevet det akkurat det samme, og skiftet bank kort efter, tilliden var væk. Og så også en masse andre længere kommentarer med Rikke, der har prøvet en lignende situation, der kostede en over 800.000. Katja skrev også en lang kommentar, Shuttle Life, og andre kommentarer her fra YouTube. En havde i gang øh, noget lignende med, det, med Danske Bank, endte med at vinde en i ved og fik udbetalt deres beløb, som den fejl havde kostet mig. Så jeg er altså langt fra den eneste, der har oplevet det her. Og hvis jeg kan få en ting ud af hele den her proces, så selvfølgelig så er jeg stadigvæk i dialog med banken og prøver at finde ud af, hvad op og ned, og hvordan ender det her. Det er jeg stadigvæk i fuld gang med. Men mit mål med at lave de her video her, er at håbe, at jeg kan informere om og meddele, hvordan det foregår, så andre kan undgå at gøre det samme. Og hvis der skulle være en bankrådgiver der lytter med, så håber jeg også, at det er noget, der bliver man taget tager højde for, den kommunikation, man giver til kunderne. Men ellers så vil jeg hoppe til det lidt mere sprøde, de lidt mere kritiske kommentarer, som der selvfølgelig også er kommet. Peter skriver, så det er standard procedure. Jeg forstår ikke din frustration. Det er alene på egen kappe, at du skal låst, når hun taler om, at hun skal løses inden for 15 minutter. Så må du som finansyoutuber klart kunne forstå, at hun skal handle til den obligation. Jeg vil anbefale Peter måske at se den første gennemgang af videoen igen, for i hvert fald som vi oplevede den her telefonsamtale, som vi altså ikke har fået hørt endnu, men mere om det til slutningen af videoen. Så det her med at låse og 15 minutter, det er kun noget, der bliver sagt i aller, aller sidst i samtalen, efter vi har snakket om en masse andre ting, og vi sådan ligesom er på vej til at lægge på på den her samtale. Så det er ikke noget, jeg var klar over i det øjeblik i samtalen, hvor vi snakker om, at vi heller til, at vi gerne vil låse kursen, når vi heller til et fast lån. Der vidste jeg ikke noget om på det her tidspunkt i samtalen, det her med, at det skal ske inden for 15 minutter. Det er jeg selvfølgelig meget bevidst om nu her, efter hele situationen har forløbet. Men da jeg sidder der i telefonsamtalen den mandag formiddag, der bliver der altså ikke nævnt noget om, da vi sidder og snakker om kurssænker, at nu er det nu, og det skal ske inden for 15 minutter. Det er i hvert fald ikke noget, som vi mindes for den her samtale her, men øh, det bliver vi forhåbentlig klogere på inden så længe. Jakob skriver, at dagen, du kan ikke få det begge veje. Havde kursen faldt, og de så efterfølgende kom og sagde, hey, jeg ved godt, du sagde, du den, men vi gør det altså første par timer efter, når du har godkendt det skriftligt, så har du været utrolig frustreret over, at hun ikke gjorde det, hvad der blev sagt. Jeg forstår godt din frustrationer over alt det grund, det arbejde er spildt, men det er altså en pinlig video. Og den her tankegang kan jeg selvfølgelig helt sikkert godt følge, men det, som jeg er frustreret over, det er egentlig ikke det her med sådan kursen, og hvordan den ændrede sig dagen efter og timer efter og sådan. Det var, at da jeg lagde på for den samtale, så var jeg den overbevisning, at vi ikke havde underskrevet noget, at vi først skulle læse tingene igennem, fordi det spørger jeg også om på samtalen, og hun sender det, så vi kan se det igennem. Så jeg var af den overbevisning, at vi først altså bandt os til det her lån, efter at vi havde underskrevet. Det at kursen så ændrede sig, var det, der gjorde mig opmærksom på det hele, og det kan meget vel være, lad os nu sige, at kursen var, var faldet i stedet for, så kan det jo godt være, at jeg havde skrevet under på det hele, og at vi bare havde gennemgået det, men i stadigvæk ville jeg jo have tænkt, at det først var, da vi underskrev, at den her aftale, den bandt. Så det er ikke helt, altså det er ikke det, jeg er frustreret over det med kursen. Det er mere den oplysning og den proces, der blev lagt for dagen fra banken af. Simon skal også synes, at man blev fristet af, at kursen var på sit højeste, og derfor sagde jeg over telefonen, at den så stiger yderligere dagen efter, er jo bare ærgerligt. Hvis nu kursen er faldet efter at jeg låst, så havde du vel ikke lavet en video om det. Og det er egentlig lidt det samme. Nej, det kan sagtens være, at vi kursen ikke havde, havde ændret sig at så havde jeg ikke lavet en, en, video om det og alle de her ting. Men så ville jeg heller ikke vide det her til en anden gang, og så ville der sikkert også være mange andre, som måske ikke vidste, at man faktisk der over telefonen bandt sig til de her aftaler, og det ikke først var, når man havde tid til at sidde og læse tingene igennem. Så jeg er egentlig glad for, at kursen ændrer sig der dagen efter. Jeg har heller ikke fulgt øje med, hvordan kursen ændrede sig sidenhen, fordi jeg synes, det tager lidt fokus fra det, som der egentlig var udfordringen. Kim skal også, jeg kan simpelthen ikke forstå frustrationen. Var kursen faldet, var du lykkelig? 20.000 kroner en dråbe i havde på dit boliglån. Var du så risikovillig, havde du taget flexlån, som klart også havde været det billigste. Så igen, 20.000 kroner er lidt i forhold til 5 millioner kroner. Men for mig, der først og fremmest ser altid en krone for en krone. Men jeg brugte det egentlig også bare i sidste video som et eksempel på, og for at prøve at putte lidt undervisning ind omkring kurser og skæringer osv. Risikovillig er vi helt sikkert, at vi også overvejede flexlån. men øh, det var bare meget lidt billigere end et fastvarende lån. Ja, det kan jeg eventuelt snakke endnu mere om i en anden video. Den sidste er fra Peter, der skriver, Hej Daniel, som bilrådgiver vil jeg 100% gøre det samme som din bankrådgiver. Jeg ser at jeg slet ikke, hun har gjort noget galt, da et ord et ord, og du netop har givet accept mundtligt over telefonen. Ja, hun gør det mere tydeligt, men så er det skat ud i pap. Og her, der vil jeg sige, hvis jeg skulle prøve sådan at tage vores scenario her, og prøve at sætte over på det med at, at købe en bil, så sådan som jeg oplevede den her situation, ville være tilsvarende til at sige, lad os sige, at vi havde fundet ud af, at vi ville gerne købe en bil fra den her forhandler. Forhandleren har mange forskellige typer af biler. Der er to biler, de prøver at, at sælge os, men vi siger hele tiden, at vi nok måske hælder til en anden type bil, og det er det, vi har sådan sagt igennem mange måneder. Så på et ø, tidspunkt, så ringer den her bilforhandler til os, og vi siger igen her, at vi altså gerne vil have den der anden type bil. Men bilforhandleren spørger, jamen husk nu, hvis du kører den der bil, så kan det altså ske det det her og det her, og er du sikker på, at du ikke vil have den her bil? I den her telefonsamtale, der siger vi så, jamen vi kan jo godt se, at okay, det giver måske mening at, at faktisk tage den bil der, som du, som du nævner. Så sender du også ikke lige det hele på skrift, så vi lige kan se det hele igennem, og det siger de, de gør. Og til sidst i samtalen siger de så lige, jamen nu går jeg lige videre med det her, og jeg har lige 15 minutter til at få styr på det. Og så næste dag, når man kigger aftalen igennem, så finder man ud af, åh oh, hov. Oh, nu har vi faktisk købt øh, en bil, selvom vi ikke var klar over, at vi købte en bil. Det var måske sådan lidt at, at sætte det op, sådan at prøve at sammenligne det med en anden scenarie. Der synes jeg jo bare, at det som, igen for at sige, hvad jeg synes, der mangler, det der med at gøre klar over, at okay, vi har faktisk en aftale nu, vi laver en mundtlig aftale, den er bindende nu. Selvom du spørger mig, at jeg det på skrift, så er det altså nu her, det binder, du kan ikke løbe fra den efterfølgende det er noget af den type oplysning, som jeg synes, der, der, mangler her over telefonen, især når man er vant til at gennem hele scenariet på andre møder har fået tilsendt ting på skrift, som man kunne se igennem, vant til at underskrive med mit idé, så synes jeg, der mangler den type af oplysninger. Jeg er altså ikke helt enig med Peter, men det er selvfølgelig også helt okay, at vi er uenige. Der er mange måder at gøre tingene på. Jeg prøver bare igen bare at dele min oplevelse her. Men hvad er så status nu? Jo, banken de holder altså fast i, at der er altså indgået den her aftale her mundtligt over telefonen, og de har så bestilt en lydoptagelse af den her telefonsamtale tilbage i sidste uge. Vores rådgiver har skrevet til os, at de skal nok lige finde hende frem, forbi hendes chef, indtage jurist og så i ferietiden osv., så det går nok ikke så hurtigt. Men jeg har faktisk allerede i går mandag i den her uge her fået talt med en af chefen der har hørt på vores samtale, og som altså også hævder, at der på den her samtale, deres rådgiver de har handlet helt efter bogen. De har forklaret tingene, som de skulle, og der er altså indgået den her aftale. Vi er selvfølgelig stadigvæk, min rådgiver og jeg meget interesserede i at høre den her samtale igennem, få det på skrift, transkriberet se hvad der bliver, bliver sagt, men øh, der skal man faktisk, øh, det må de ikke sende til os, så der skal vi ind i banken fysisk og møde op, bestille et møde for at kunne høre den her samtale. Så det er altså næste skridt nu her. Så sidder måske derude og tænker. Jamen, øh, Daniel, hvorfor giver du ikke bare op på det her? Eller er det ikke alt løbet ikke kørt? Kan man overhovedet kæmpe med banken? Men jeg synes bare, at den mavefornemmelse, jeg sad med tirsdag morgen, og min anden halvdel bedre part, som også er en del af den her aftale, sad med, da hun også fik at vide, at vi faktisk havde indgået en aftale, som altså var ikke noget, som vi begge to var blevet klar over efter den her samtale, og som mange andre har prøvet her, det synes jeg altså er vigtigt at tage op for forhåbentlig, at andre kan undgå det. Banken har altså hævdet, og bankens chef, og de har hørt aftalen og siger, at de holder på, at der blev indgået en aftale. Og der kan man sige, at det kan selvfølgelig godt være, at jeg bare er dement, eller ikke kan huske, hvad der blev sagt. Men skulle det være sådan, at vi hører aftalen, og at alt bare er tydeligt, og vi binder og så den er bindende, og det er 15 minutter, og jeg bare ikke kan huske et ord af, hvad der blev sagt, så kan det selvfølgelig godt være, at den her video er lidt pinlig at lave. Men selv hvis det er tilfældet, selv hvis det er bare mig, der ikke kan huske det, og det så synes jeg stadigvæk, at der er mange ting, der kan forbedres i den her proces. Hvis banken kan kommunikere noget over telefonen, som jeg som forbruger i den anden ende ikke opfatter på samme måde, så er der i hvert fald langt fra, at de her to parter kan mødes. Og grund til, at jeg også bruger så meget energi på at lave det her video, det var faktisk sådan, at det var i høj grad sådan her, som hele min YouTube-kanal startede. Jeg følte, der var rigtig mange som ikke rigtig måske var på niveau eller bølgemængde med banker og bankrådgiver, når det kom til investering, men var måske lidt bange for banken, lidt tøvende. Og her i 2024, der føler jeg altså bare stadigvæk, at der er mange ting, der kan optimeres, for at forbrugere og banker, de kan komme mere på øjenhøjde, og man sikrer, at de har misforståelser, og at der er klar kommunikation hele vejen igennem. Så jeg kæmper videre, og skal nok lave en update, når at jeg hører mere fra den her situation. Tak fordi du har set med. Kommentar, kritik og så videre spørgsmål, Sæt det under i kommentarfeltet. Det hele er meget velkommen.